Faldsikringsudstyret fra Rescue består af en helkropssele, en falddæmper, en lineforkorter og en sikkerhedsline. Inden du skal bruge faldsikringsudstyret, skal du foretage en visuel kontrol af det. Her skal du kontrollere, at der ikke er begyndende brud på gjordbåndene på selen, eller at metaldelene er deforme. Husk også at kontrollere den skjulte side af metaldelene ved at dreje dem frem i lyset. På sikkerhedslinen ser du efter, at der ikke er begyndende brud, knuder eller kinker. Linens metaldele må ikke være deforme, og sikkerhedslåsen skal kunne fungere uhindret. Kontroller også, at omløberen virker som den skal. Omløberen sikrer, at karabinhagen ikke åbnes ved et uheld. Kontroller også lineforkorteren. Sikrer dig, at de bevægelige dele fungerer, og at lineforkorteren kan glide og stoppe. Falddæmperens funktion er at bremse og absorbere kræfterne ved et frit fald. På falddæmperen ser du efter, at syningerne på PVC'en ikke er ved at gå op. Syningerne er nemlig en del af den falddæmpende funktion. Også her kontrollerer du, at metaldelene ikke er deforme, og at karabinhager og omløbere virker som de skal. Når du skal bruge udstyret, er det utrolig vigtigt at få tilpasset selen, så den sidder tæt, men selvfølgelig også behageligt. Hvis selen ikke sidder stramt, vil den rykke sig ved et fald, og det kan give alvorlige skader på hofte, overkrop eller hals. Så derfor skal selen tilpasses hver gang den skal bruges. Du kan mærke, om selen sidder godt ved at gøre dig fast til en stige. Sikkerhedslinen skal fastgøres til et forankringspunkt, og her bruges de røde hængselslinger, så selve linen skånes mod skarpe kanter og lignende. Forankringspunktet skal under indsats kunne holde minimum 1000 kg. Når linen er pakket i transportposen, har du hele tiden styr på den. Det gør den også nemmere at kaste med. Ved at arbejde på steder, hvor der er mulighed for et lodret fald, skal falddæmperen bruges. Det kan fx være på toppen af høje bygninger eller siloer med fladt tag, hvor der er fare for at falde ud over siden. Ved at arbejde på skrå flader, som eksempelvis tage, skal lineforkorteren bruges. Lineforkorteren hindrer dig i at rutsche ned af den skrå flade, hvis du glider. Og lineforkorteren hjælper også med at holde dig, så du kan arbejde frit med den opgave, du er i gang med. Når udstyret har været brugt, tørres det om nødvendigt af med en ren klud. Hvis line, hængselsslinger eller sele er meget snavset, vaskes de af med sæbevand. Det må dog maks være 40 grader. Derefter skylles det af med masser af rent vand. De våde metaldele aftørres med en klud, og udstyret hænges til tørre ved stuetemperatur. Udstyret må ikke tørres i et varmeskab, da det forringer gjordernes styrke. Det tørre udstyr kan nu efterses og pakkes i transportposen. Når linen pakkes ned i transportposen, lægges tampinden nederst, og linen trækkes eller stoppes ned i posen. Til sidst lægges hængselslingerne øverst sammen med lineforkorter og falddæmpere. Faldsikringsudstyret kontrolleres mindst én gang om året af en person, der er uddannet til det. Hvis udstyret har været udløst, altså har reddet en person fra et fald, ja, så kasseres det.